Hej alle sammen. Jamen, i dag så skal jeg så skrive videre på min kommende plade, EP, den er nok til at starte med. Og det er det egentlig bare lige en test for at se, hvordan det virker, og hvordan kvaliteten er på den her iPhone. Jeg har lige downloadet det der program, det der videoprogram. Det kan godt være, jeg er lidt bagefter, men nu prøver jeg det i hvert fald, og nu skal jeg bare lige se, hvordan kvaliteten er. Men I kan lige se min stue her. Det ser jeg sidder og skriver for det meste. Ligger og sover. Ja, det er selvfølgelig, jeg skriver mine sange, de fleste af dem. Og I kan også lige få gården nu herude. Det begynder at blive rigtig sommer. Det ser godt ud. Det var egentlig bare det. Det var ikke så spændende, men næste gang så bliver det forhåbentlig mere spændende, end det var den her gang. Som sagt, det var bare lige en test for at se, om det virker. Hej.